Her på Lyngbygård og Bakkegården, der driver vi en traditionel planteavlsbedrift med korn, raps, ærter, græsfrø. Vores korn bliver drevet til fremavl, og vi driver ca. 370 hektar under plov. Sidste år der investerede vi i et nyt kornanlæg herovre på den her gård, hvor vi nu har maskiner og tørrerier. Og valget faldt på Dankorn, og vi valgte at få 3 siloer på hver 1000 tons, og med et sock-up mobiltørreri. I beslutningsprocessen der undersøgte vi selvfølgelig markedet for siloer og tørrerier, og valget faldt til sidst på Dankorn, fordi vi mente, det var dem, der bedst kunne løfte opgaven. Vi blev enige om, at det skulle foregå som en total entreprise, sådan at Dankorn de stod for hele byggeriet, ansøgninger og så videre. Og vi må sige, at vi har kørt nu i 2 år med anlægget, og det har fungeret til vores fulde tilfredshed. Vi havde lidt opstartsproblemer sidste år, hvor vi lige skulle lære at køre med anlægget, men i år har det kørt perfekt, og det er nok ikke mindst os, der har lært at køre rigtigt med det, så vi har haft en vældig fornøjelse af det anlæg. Kornet, der kommer ud, er fint og ensartet tørt og en god salgsvare. Vi har egentlig ikke rigtig fundet nogle ting, som vi ville have gjort anderledes med anlægget. Vi synes, vi har fået ramt det helt rigtige første gang. Især er vi glade for, at vi valgte at få farve på siloerne. Vi får mange positive reaktioner på, at de falder godt ind i landskabet, siloerne, selvom de er store og voldsomme. Så gør det, at de har en dæmpet farve, en fantastisk god virkning, som vi også selv synes godt om. We'll be right back.